Kloden, som vi kender den, står over for store miljøproblemer. Bæredygtighed er mere udbredt end nogensinde, både politisk og i medierne. Især den globale opvarmning og dermed også klimaforandringerne som følge er det mest debatterede problem. Klimaforandringerne sker på baggrund af den øgede drivhuseffekt, hvilket skyldes drivhusgasudledningerne af gasserne, kuldioxid, nitrogen og metan. Disse går under et som drivhusgasser. De udledes primært fra industrien og landbruget. Samtidig med at udledningerne stiger støt, stiger brugen af jordens ressourcer også. Ressourceforbruget er særligt tydeligt i regnskovene. Bare i Danmark er middeltemperaturen steget med 1,5 grader Celsius siden 1970'erne. Konsekvenserne af den globale opvarmning kan især ses på de smeltede poler, som har ført til stigende vandstand og oversvømmelser. Omvendt kan det i 3. verden kan især ses som tørke og ørkendannelse samt sult og undernæring på grund af den faldende biodiversitet. Hvordan bliver vi mere bæredygtige? Smoke weed every day. En plante, der vokser så kraftigt som hamp, ca. 2 meter per år, optager alt andet lige meget mere CO2 via fotosyntesen end skov. Hamp er derfor en vigtig brik i at kunne gemme kulstof for at nedbringe CO2-niveauet. At få hamp til at erstatte olie, diverse plastprodukter og energi generelt giver således dobbelt gevinst på CO2-regnskabet. Meget byggeri, møbler og energi består af træ fra skovene. Hamp er en enårig plante, men den giver langt mere udbytte end skov per hektar. Enårige planter til byggematerialer og huse i stedet for 50 år gamle træer er langt bedre at foretrække. Og hvis man skal bruge biomasse til energi, bør det være for planter med højeste udbytte og kortest vækstsæson. Alt i alt skal færre træer fældes, hvis hampen bliver udnyttet. Mindre CO2 er lige med mere bæredygtighed. Smoke weed every day.